Hej og velkommen til øvelsen omkring alfastråler. I den her øvelse vil jeg vise, hvor langt alfastråler kan række. Men først lige lidt teori omkring alfastråler. En alfastråle har en høj masse på 4 units, og den er meget langsom i forhold til de andre to stråler, beta og gamma. Den har en hastighed på 19.000 km i sekundet. Den er meget ioniserende, det vil sige, at når den flyver ind i en gas, så slår den elektronerne af deres yderste skaller, og det er dem om til ioner. Den består af heliumkerner, som har 2 protoner og 2 neutroner, hvilket giver et massetal på 4. Hvis for eksempel armenium, som har 95 protoner og et massetal på 291, afgiver en alfastråle, heliumkernen her, så bliver den lavet om til neptunium, der har 93 protoner og 237 i massetal. Baggrundsstråling er der jo altid. Og derfor vil jeg først lave nogle øvelser, hvor jeg måler baggrundsstråling ude i lokalet, og så trækker den fra resultatet. Her har jeg kilometertælleren, og jeg indstiller den her til at stå på 10 sekunder, vores timer, og så tænder vi den. Den gav kun 1. Godt. Og vi laver gennemsnit 2. Ja. Prøver vi en gang mere. Start-stop-knappen. Den gav 4. Og gennemsnittet af 1-4 er på 2,5. Ligger jeg over til 3. Herefter vil jeg måle med alfastrålen 1 cm, 2 cm og 3 cm. For jeg ved, at den rækker ikke særlig langt, da den er meget langsom og meget tung. Først så tager vi vores alfastråle, som også er armenium her. Sætter den ned i en holder. Sætter den 1 cm væk fra vores Geiger-Müller-tæller og tager lige lyden fra. En centimeter. Måler i 10 sekunder. Det giver 3.314. Trækker vi baggrundsstrålingen på 3 fra, giver det 3.311. Godt. Til eksamen vil jeg nok lave 2 eller 3 øvelser, for at få det svaret mere nøjagtigt, men så meget batteri er der ikke på kameraet. Derfor sætter jeg nu op til 2 cm. Når man indstiller den her, er det vigtigt at tænke på, at membranen starter sådan cirka en halv centimeter inden i Geiger-Müller-tælleren. Så derfor er der egentlig kun 1,5 cm mellem kanten af vores alfakilde og starten af vores Geiger-Müller-tæller. Allerede her kan man se, at den er faldet drastisk. Minus baggrundsstråling giver 185. Og nu vil jeg også sætte den ud på 3 cm. Her giver den 43, minus 3, det giver 40. Man kan se, at den er næsten nede på baggrundsstrålingen her. Derfor kan jeg konkludere ud fra mit forsøg, at alfastråler har en meget kort rækkevidde på ikke mere end en maks 3 cm. Tak skal du have.